Elektricitet er elektroner i bevægelse, som løber fra minus til plus, men man har officielt vedtaget, at de løber fra plus til minus. De forskellige kredsløb. Her ser vi en seriekobling, hvor den lange streg det er der, hvor man siger, at plus er, og den lille er der, hvor minus er. Og som vi sagde ovenfor, at strømmen løber fra plus til minus. De små krydser, det kan betegne lamper. Det her det er så en parallelkobling, hvor vi ligesom før har, at den lange tynde streg det er plus, og den lille korte streg det er minus. De to krydser det er altså to lamper, og V'et det er et voltmeter, som måler strømspændingen. Spænding har enheden volt, som forkortet er V. Symbolet for spænding er U, og det måles med et voltmeter. For at finde spændingen bruger man en formel, der hedder, at U er lige med I gange R. Strømstyrke har enheden A og bliver målt i ampere. Det har symbolet I, og det bliver målt med et amperemeter. Der er en formel, der hedder I lig med delta Q divideret med delta T. Resistans, eller også kaldet modstand, måles i enheden ohm, og det har symbolet R, og det kan man udregne ved hjælp af formlen, som hedder R lig med U divideret med I. Effekten har enheden watt, som med kort bogstav er W. Symbolet for effekten er P. En formel for at finde effekten er P er lige med U gange 9. Her har vi så en forsøgsopstilling, hvor vi har en strømkilde, som er forbundet til en modstand på væggen. Der er så også forbundet til en kobbertråd, vi har sat ned i en elkæde, som så er forbundet til vores det der måler strømstyrke, som så er forbundet tilbage til vores kobbertråd, som så også er forbundet over i vores voltmeter. Og så har vi også en laptop med et termometer nede i den her, så vi kan måle temperaturen. Så kan I se her, hvor vi får nogle resultater ud af det. Kan du overhovedet se noget? Og så startede vi ved 21,4 grader. Så har vi taget 30 grader, 40 grader, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Så har vi målt spændingen ved hver af de punkter, vi nåede til. Og så har vi også målt strømstyrken ved at aflæse på voltmeteret og amperemeteret. Og nu vil vi regne modstanden. Og nu Vi vil regne modstanden i vores forsøg ved at bruge Ohms lov. Det er R er lige med U divideret med I. Vi kender U og I, fordi vi har fået følgende resultater fra vores forsøg, og vi vil give nogle eksempler. For eksempel ved 30 grader Celsius ville R være lige med. Vi tager vores resultater. 152,8 millivolt divideret med de 90,5, som vi også har herovre fra forsøget, milliampere, som er lige med 1,69 millivolt milliampere. det hedder så ohm. Som bedre kendt er ohm. Nej, det er løgn. Vi har så nu sat vores resultater ind, som vi har fået via beregne R. Og så har vi sat på x-aksen har vi sat temperaturen ind, og der har vi givet det enheden T, som bliver målt i grader. Og så har vi på y-aksen sat ohm ind, som vi har givet enheden R. Kan I se her. Det er vores modstand, som vi har beregnet. Og nu, så vil vi så, kan I se her nede i bunden, der er grafen, og den er meget utydelig, da grafens tal ikke er reguleret. Men hvis vi trykker på A her, så autoscaler vi grafen, det vil sige, at vi zoomer egentlig ind på den.
Nu har vi en lige streg, men vi vil gerne have det delt op i punkter. Det gør vi ved at dobbeltklikke. Og så tryk på Graph options. Nej, graph options. Så burde der meget gerne point protectors. Og ikke en streg. Connect point, skal vi ikke også det? Jo. Så OK. Så har vi nogle punkter. Så kan vi så trykke på den her dimsedut. Den der, som giver os en lineær funktion. Som vi kan se, den hedder R er lige med mt plus b, som svarer til, hvis den hed y er lige med ax plus b. Grunden til, at man tager den her streg i stedet for den anden, er, at det er et gennemsnit af alle punkterne, da man kan se, at de ligger sådan fordelt rundt på stregen. Det er godt, at de ligger sådan, når det ikke er kun på den ene side eller den anden, men at de er fordelt på begge sider. Og det vil så sige, at den her er proportional. Og vi kan så konkludere nu ud fra vores forsøg, at det stemmer overens, og man godt kan bruge Ohms lov til at beregne modstanden.